Mor? Hvad sker der? Jeg ved ikke. Ja, hej. Det er fordi, at vi har brug for en ambulance, fordi min mor er, hvad hedder det? Kom nu. Øjeblik, hvad laver du? Hvad? Nice. Giv mig den. Ja. Ja, det var min datter, der lige ringede fra. Du taler med Monica. Un lourd secret. Ja, selvfølgelig er det. Nej, du er min rigtige bror. Des enfants qui étouffent la vérité. Og her i studiet i aften, der har vi faktisk... Er det Monica? Eller hvordan er det nu, det er? Combien de temps cela pourra-t-il durer? Le secret, vendredi 11 août sur Euro Channel.